That's a no-go! Han skal først præsentere dig, Elgrippe. Elgrippe, du vandt jo i torsdags i blokfløjte. Elgrippe har bestilt et hemmekort på bestilt et hemmekort.dk. Og hvad skal du i Elgrippe? Jeg siger, at der er en, der er fyret, men Elgrippe er tilbage! Allerede torsdag har Elgrippe rigtig højt på sprog. Jeg sagde, at han var først til at spille blokfløjte. Det var nok en stille overdrivelse. Men Elgrippe, nu skal jeg høre, at i aften skal jeg sætte telt op. Er du følt til at sætte telt op? Det er jeg, men jeg har også taget den uofficielle verdensmester i selvopsætning med. Han ville gerne hjælpe mig, jeg spurgte ham, og jeg skulle betale, men det er det værd. Hvorfor har du taget vind med? Ja, jeg siger videre, at de modstandere vil stille op med tøj, og så tænker jeg, at jeg vil dele præmien med en af mine gode venner. Okay, og lige under hvem vinden er, i øvrigt så er begge to og to falder på jer. Elgrippe, han er... Han kan ikke klare pressen, når vi går internationalt. Elgrippe er Danmarksmester. Er det sygt dårlig måde? Nej. Vi præsenterer deres modstandere.